Hvis det er, at man vil bygge sin egen HMI op helt fra start, uden at bruge vores template, kan man bruge vores navigation bar, som kommer fra biblioteket Base Templates. Jeg har allerede installeret den her Base Template, og jeg har lavet tre contents, som jeg ønsker at skifte mellem ved hjælp af vores navigation bar. Det første, jeg tilføjer mit view, det er en region. I den her region, der tilføjer min startside. Det næste, jeg gør, det er at tilføje navigation bar. Åbner properties og åbner navigation structure. Jeg tilføjer en item til den her liste. Jeg giver den navn start page. Det betyder, at teksten på knappen også kommer til at være start page. Det er også her, hvis det er, at man ønsker, at der skal være oversættelse, så kan man tilføje en localization key hertil. Content, det er hvad for et content, den skal åbne. Jeg tilføjer et nyt item. Den her gang bliver det min settings side, jeg vil åbne. Finder min settings content. Jeg ønsker, at når man trykker på settings, så får man valgmulighed for at åbne advanced settings. Jeg giver den navnet advanced settings på den næste knap. Finder contentet advanced settings. Jeg ønsker, at det kun er administratoren, der har rettigheder til at trykke på den her knap, altså åbne det content. Det første, man skal skrive, det er access right. For lige at forstå, hvor det er, man finder de her access right, så lukker jeg det lige ned. Jeg trykker op på navigation bar, hvor jeg trykker på hængelåsen. Her kan jeg se, at der er to access rights, operate og observe. Og det er dem, man kan vælge imellem. Jeg går tilbage til navigation structure. Finder ind til min Advanced Settings knap, hvor jeg i toppen under Access Right skriver Operate, og det skal skrives med småt det hele. Derefter så vælger jeg den User Group, der ikke må operate den. Og til sidst så vælger jeg, hvad for en permission det er den her Access Right, den skal beskrive. Og det er altså, at den ikke må bruge den. Det næste jeg gør, det er, at jeg udvider min navigation bar, så den bliver lidt større. Og jeg vælger User Management Controllen til at skifte bruger med. Jeg kan se, at jeg er logget ind til System Administrator, som vil betyde, at jeg også kan åbne min Advanced Settings. Jeg trykker på Settings, som giver mig mulighed for og vælge Advanced Settings. Jeg kan se, at det skifter mellem de forskellige sider. Det er også muligt at trykke på Back. Det gør, at man går tilbage til den foregående side, og så kan man fortsætte med at gå tilbage. Hvis det er, at jeg skifter bruger til Operate, så burde jeg ikke have mulighed for at åbne Advanced Settings. Ved at trykke på Settings, kan jeg se, at Advanced Settings den er gråtonet, og jeg kan derfor ikke trykke på den. Men jeg kan trykke på de to andre